Thomas snart Hvordan ser du frem til fredagens kamp på Sydbank Park? Ja, vi glæder os til at komme i spil. Vi glæder os øh, til at spille mod et rigtig dygtigt fodboldhold i vores egen kulisse. Forhåbentlig mange øh, folk på lægterne og en, en topkamp med, med alt hvad det indebærer. Kan du mærke på øh, omgivelserne at det er en øh, topkamp der venter fredag aften? Nej, jeg synes øh, Neller han er lige så skeptisk i forhold til tilskuertallet som han plejer at være, så øh, der er ikke den store forskel. Vi, øh, vi, har forberedt os, som vi plejer at gøre. Vi øh, gør alle vores rutiner, som, øh, som vi billeder selv ind virker for os. Og det ændrer sig ikke, om det så hedder AB øh, den her runde. Og fredagens modstander, Superliga nedrykker. Og øh, nummer et i ligaen, hvad er det for en modstander, vi skal op imod? Det er et Superliga-hold. Øhm, det er jo sådan, så at... Øh, nogle gange så er der jo nogen som der kører en sæson og så underpræsterer og ender med at, at rykke ud af en række det ændrer ikke på hverken OB størrelse eller deres kvalitet. Øh, deres hold har rigtig mange individualister og jeg synes også de hurtigere tilpasset sig det at spille spille første 1. division. Øhm, vi glæder os helt vildt til at måle os med det. Øh, vi har selvfølgelig også fuldstændig afklaret med, at nogle af, nogle af de blunder, nogle af de fejl, nogle af de, øh, kan man sige, ting, som vi undervejs i, i, i trods alle fine første otte runder alligevel har lavet, de bliver straffet sindssygt hårdt mod, øh, mod et så kompetitivt og, og kompetent hold, som det vi skal spille mod i morgen. Og øh, i morgen er vi tilbage i lyseblot, Hvordan bliver det at se os tilbage i de rigtige farver? Jamen det fandt man så lang tid siden, jeg næsten ikke kan huske det jo, men øh, nej, altså øh, lyseblot er, er det, vi skal iføre os så mange gange som overhovedet muligt, så øh, det bliver dejligt. Vi øh, har jo været så privilegerede at se trøjen, det er en fed trøje, så øh, den, øh, den tager vi på i morgen, og øh, så håber vi, at der er rigtig mange, som der lige kommer forbi shoppen og også øh, investerer i den, så det er, at de også kan hoppe i den. Og vi håber på mange mennesker, hvad er dine forventninger til, til kulissen i morgen? Ja, yeah, altså, jeg har jo stået nogle gange efterhånden, synes jeg, og ros de folk, som der kommer gang på gang. Ikke kun fordi, at de tropper sig trofast op, både hjemme og ude, men lige så høj grad på grund af den, den stemning og følelse, som jeg synes, vi i fællesskab har fået skabt. Det er jo kun dejligt, hvis der i morgen kommer nogle ekstra folk, som der kan bakke op omkring det at stemme i kor med, med dem, som der er der hver i ved eneste gang. Så altså, det, som jeg sagde før, det er en Superliga-modstander, vi skal spille mod. Vi synes også selv, at vi har nogle ting i os, som der gør, at vi kan... At, at, at vi med realistiske forhåbninger kan, kan drømme os i en retning af at også skulle være det øh, på et tidspunkt. Og øh, i det ligger der jo selvfølgelig, at kulissen ligesom også gerne skulle øh, gå hånd i hånd med det, og det kan jo forhåbentlig hjælpe lidt med, og så har vi heldigvis et, et, et talstærkt publikum herhjemme også, som der er helt klar på det.